igennem byen, og når vi så kommer lige uden for bygrænsen, jamen, så starter cykelløbet for alvor, og der kan give sig gas og åbnes for kedlerne. Når man kommer ud på byen, jamen, så tager man lige sig højre og venstre sving, men holde øje med marken med en gul flag, så kommer I alle sammen godt rundt på ruten derude. Det er jo altid sjovt, når man kommer over på noget, der er lidt uvalgt, at se, hvordan det så går.